Sleeping My Day Away, det er D. Transponeret, så den går i A. Så vidt jeg husker, så stemmer den sådan mærkeligt i den originale optagelse. Men jeg har lagt et link herinde til den, hvor jeg har tunet den ned, så den ligger i A. Og der ligger både en hurtig og en langsom version. Så man kan øve sig i det tempo, man nu har lyst til. Det har vist sig det første her. Jeg spiller heroppe med plekser, og det skal I ikke gøre. Det er bare for, at I kan have begge hænder inde i billedet og se lidt, hvad der foregår. Det står sådan her. 1, 2, 3 og 4 og 1, 2, 3 og 4 og... Det er ligesom den rytmik, der ligger i, til grund for næsten hele temaet. Så vi siger forfra på temaet. 1, 2, 3 og 4 og 1, 2, 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1, 2, 3 og 4 og 1. Det gentages. Så går vi videre. Forkert der. Nu tager vi det hele med musik. Så kommer det nu. 1, 2, 3. Temaet, det er overgangen fra takt, ja man kan sige det er takt 5, 6, 7, 8, fra takt 8 til takt 9, der hvor man siger, ned til D-strengen, og så E-strengen, og tilbage til D-strengen, så det kan man øve i ring, så vi siger 1, 2, 3, den bevægelse. Det kan godt være lidt tricky med plektret hernede. Så det er bare at få styr på det. Ellers så er det bare at kigge på tabsene. Og kigge på videoen. Så skulle der være nok at se til. Tak for nu. God øver.